Go. Her ser vi et tydeligt problem på Syddansk Universitet. Vi finder skrald i naturen. Der er ikke nogen, der ved, hvor de skal smide det hen. Der er ikke nogen skraldespand i Mines omkreds. Folk ved ikke, hvor de er. Så smider man det bare. Så ligger det der, rådner, hvor det kan genbruges. Sådan en dejlig lille kop her. Det er pap. Det kan laves til krykker, har vi hørt. Det er pisse smart. Men i stedet for smider folk det bare. Jeg står lige her. Umiddelbart kan vi ikke se nogen skraldespande. Jeg står med noget skrald, jeg vil rigtig gerne have det smidt ud. Ved ikke, hvor jeg skal gøre det. Finder så lige min smarte app frem på min iPhone 4. Du kan se her, alle de skraldespande, der er rundt om dig. Du ved lige, hvor du skal gå hen. Du ved, at kan se, hvad... Øj, det her, det er pop, mand. Det skal i den der skraldespand, ikke? Du ved, så kan du smide det ud. Go. Oh shit, what up? I just found a skraldespand nearby. Oh, right here. Og den er oven i købet lavet så smart, at man ikke kan ramme siden af, fordi der er et backboard på. First hit, du ved, skraldet ligger i skraldespanden, der er ikke mere, der sviner. Og oven i købet på din app, kan du så gå ind og sige, at du har smidt dit skrald ud i den skraldespand, og dermed samle point ind til præmier i supermarkedet. Lækre tilbud, du kan måske få en ny telefon på et tidspunkt, så du ikke behøver at stå med en fucking iPhone 4 stadigvæk. Tell me something, I don't listen. I don't pay attention to these children. Running up the highway on a mission. I see green lights, mist.